Mit navn er Jeanette, og du lytter til Kuldegysninger. Hejsa og velkommen til, og tak fordi du lige tunede ind her på Kuldegysninger. I det her første afsnit har jeg altså tænkt mig at fortælle jer historien om Blanche Monnier. Og for sådan lidt at fortælle om Blanche Monniers liv, så skal du altså forestille dig, at du er i Frankrig, og det er altså et sted fyldt med fordomme, længsel og moderkærlighed. Og det har altså taget en grufordrejning lige i den her historie. Men Monnier-familien, de boede altså på Rue de la Vision 21, og hun lever altså et overklasseliv. Deres hjem var en overdådig 3-etagers herregård, og den havde altså en elegant stue og en frodig have og adskillige soveværelser. De havde tjenere, der opfyldte alle de behov, de havde lyst til på meget kort varsel. Og det siges så, at familien Monnier hævdede at være efterkommer af byens grundlæggere, og det var et ret velkendt navn i den her by, som hed Poitiers. De var altså prominente medlemmer af den øvre middelklasse og kendt for deres velgørenhedsarbejde. Men huset var ofte fyldt med skænderier, og det var især mellem husets overhoved, som hed Louise Monnier, og hendes familie. Og den her aften, som vi skal tale om, den var ingen undtagelse, for Blanches mor, Louise, var ikke en, der sådan tolererede uventede afbrydelser i hendes strenge rutiner, og denne aften spillede deres eneste datter, Blanche, på klaveret. Blanche, hun spillede altså forkert på det her klaver, og det var i Louise' øjne en alvorlig fejl, og derfor fløj hun op for i retsæt Blanche. Og derfor beordrede hun hende til at gå til hendes værelse. Men den her unge Blanche, hun var altså fuld af frustration, og hun kunne kun ligge i sengen og forbande hendes mor langt væk. Men det lyder vel ikke så meget anderledes end de unge i dag. Dog er det måske ikke lige sådan, vi flyver op over klaveret. Men måske andre ting. Louise Monnier, hun befalede altså, at hendes far, Emile, han skulle gå ovenpå og kræve, at hun skulle være stille. Men alt det her, det var altså begyndelsen på en tragedie, der ville senere hen ryste hele byen og afsløre en mørk side af den her familien, som de alle sammen troede, de kendte rigtig godt. Men lad os lige tage et kig på Blanche Monniers barndom og ungdom. For Blanche voksede altså op på en beskeden brostensbelagt vej i hjemmet hos sin bedstefar, en tidligere børsmaler, hvis betydelige formue havde købt byens og borgernes respekt i årevis. Hun var altså født og døbt i 1845 som Marie Léonide Pauline Monnier. Men hun blev altså for de fleste kendt ved hendes farverige kaldenavn Blanche. Hun boede sammen med sin mor, sin bedstefar, sin far og sin storebror Marcel, samt flere familietjenere. Som barn var Blanche kendt mere for sin blide og legende og godmodige natur. Hun var faktisk en ivrig læser og drømte om at blive nonne, og derfor tilbragte hun faktisk meget tid i byens kirker. Men til hendes mor Louise' store utilfredshed havde Blanche altså også et ry for at være lidt dristig, og det var noget uventet for en dame i hendes status. Men en af de ting, som hun altid ville blive husket for, var altså hendes enorme skønhed. Det var især hendes hår, der tiltrak rigtig mange komplimenter. Og så var der altså noget i Blanches øjne, som tiltrak flere beundrere fra alle hjørner af byen. Og da Blanche nåede op i begyndelsen af 20'erne, havde hun altså ingen mangel på velopdragne bejlere, men hun udtrykte ofte en frygt for at ende som en gammel ungmø. Så hun troede altså ikke, at de her bejlere, det var noget for hende, nogen af dem. I modsætning til sin datter var Louise Monnier en pragmatisk kvinde med stil og adelig arv. Hun var gift med dekanen for Poitiers gymnasium. Og yderligere mere, så besad hun altså en betydelig familieformue. Hun var en kvinde, der virkelig krævede respekt. Men pointen er altså, at familien havde mere end nok penge til at støtte deres luksuriøse livsstil. Men Lady Monnier var kendt for sin nærighed. En præst, som kendte familien godt, han beskrev hende som finurlig, alvorlig og imperiøs. Og for de fleste, der gik på gaden, sagde de, at hun var en tyran. Og at komme på tværs af Lady Monnier, altså Louise, var som at kurtisere en hugorm. Og det må altså være den måde, man talte på om dengang. Det var nok ikke lige nogen ord, vi ville bruge i dag. Men Blanche Monnier, hun havde altså en hemmelighed, hun havde gemt for sin mor. Hun havde nemlig forelsket sig i en advokat,
der både var ældre og fattigere end hende. Og en dag, der besluttede hun sig altså for, at hun ville meddele det her til hendes mor. For de var altså kommet så langt i deres forhold, at de havde tænkt sig at gifte sig. Men det forbød Louise Monier altså straks og erklærede, at hendes datter aldrig ville blive gift med en pengeløs advokat. Det var Blanche jo selvfølgelig ikke helt tilfreds med, og på trods af hendes mors modstand besluttede hun sig altså for at mødes med sin elsker i al hemmelighed. Så når månen stod op på de tågede forårsaftener, så sneg hun altså ud på de tomme gader for at møde sig med sin forlovede i ly af mørket. Blanches hemmelige møder med sin elsker fungerede altså i en periode, men snart begyndte der en hvisken om, at det her var en skandale, og det skabte altså røre i byen. En affære mellem en kvinde fra en respekteret familie og en fattig advokat var altså ikke noget, de syntes var en god idé. Og imens Blanche altså aldrig selv hørte de her rygter, så gjorde mange det altså i Poitiers. Og det endte desværre også hos hendes mor. Så om aftenen den 1. marts 1875 skyndte Blanche sig hjem efter en date. Hun løb ned ad Rue de la Vision og ind gennem hendes hoveddør til sit barndomshjem. Og herefter ville verden så ikke se hende igen de næste 25 år. Rygtet spredte sig hurtigt. Louise hævdede, at Blanche var sendt til en skole i England, og at hun senere giftede sig med en rig skotte. Men der var altså andre rygter i byen, der antydede, at hun var stukket af hjemmefra, eller at hun måske endda var død. Og man kan så sige, at i disse tider var det ikke ualmindeligt, at nogen forsvandt sådan sporløs, eller bukket under for en pludselig sygdom. Det var jo altså i 1800-tallet. Men på trods af hendes skønhed, blev Blanche altså betragtet som mærkelig. Og nogen mente, at hun måske blev lidt gal. Altså, for det gjorde hendes bedstefar også. Han nægtede at forlade sit værelse i de sidste år af hans liv. Men alt det her, det var altså kun spekulationer, fordi ingen vidste faktisk mere end det. Ikke andet end det, Louise fortalte dem. Hende troede man jo, at man kunne stole på. Årene gik, og Blanches navn blev nærmest sådan et fjernt minde for de fleste. Den eneste, der aldrig nogensinde glemte hende, var faktisk den pengeløse advokat. Han døde så desværre i 1885, uden nogensinde at få at vide, hvad der er sket med hans elskede Blanche. Efter Blanches forsvinden blev Monier-huset ret stille. Sjældent så man faktisk bevægelse derinde, og Louise tillod sjældent, at der var nogen, der kom på besøg. Hendes mand, Emile, han døde faktisk i 1882, og efterfulgt af hendes far i 1883. Og det efterlod altså Louise som families overhoved. Og trods sin sorg, så var Louise stadigvæk optaget af Blanche. En af de få besøgende, hun tillod, fortalte altså, at Louise ofte talte om sin datter og betroede, at Blanche blev passet hjemme på grund af hendes mentale helbred. Så det vil sige, at hun skulle have været kommet tilbage igen, og nu blev hun altså passet af Louise. Hun fortalte også, at hun var sådan modløs over for lægens og sygepasserens indsats til at tage sig af Blanche. En af familiens tjener spurgte en dag også, om hun måske havde overvejet at flytte Blanche til et plejehjem. Og der svarede Louise bestemt nej. Det insisterede hun altså på, at det ville hun ikke, for hendes datter skulle være hos hende, indtil hun døde. Men der var ingen, der i virkeligheden så Blanche. De hørte kun på, hvad Louise hun fortalte. Så den tragedie, der udspillede sig inden for de dekadente vægge i Rue de la Vision 21, var skjult for resten af verden. Den stille herregård, der engang var et symbol på velstand, gemte faktisk på en frygtelig hemmelighed, og det ville vise sig at skulle ryste hele Poitiers, når den endelig blev afsløret. Men lige overfor på den anden side af gaden fra Monier-hjemmet, der boede Blanches bror nu, Marcel. Han boede sammen med sin kone og sin datter. Tidligere havde han haft en stilling som underpræfikat i den franske regering, men nu levede han altså som doktor, og han var afhængig af sin mors økonomiske støtte. Han var faktisk ofte nødt til at tigge om penge fra hende. Og det har man altså fundet ud af, fordi man har fundet et brev, som han har skrevet til hende. Og i det brev står der: "Simpel sund fornuft alene viser, at vi ikke kan leve på de 1230 francs, du gav mig i går. For 20 francs manglede, så du gav os ikke engang 1230 francs. Du gav os heller ikke en cent i nytårsgave i år, og på trods af alle udgifterne, jeg har haft for at bevare min sociale status på det tidspunkt, hvor vi var mere end nogensinde, og med at sige, at man er mere end nogensinde, så mener han nok, at han var højest i hierarkiet på det her tidspunkt.
Men det skal vise, at vi ikke er en familie af de fattige og elendige, og jeg har aldrig bedt dig om så meget som en øre. Det forekommer mig, at i stedet for at beskylde os for at være grådige, så bør du rose og takke os for at have bragt dit barnebarn til verden og have formået at give hende en varm velkomst. I stedet for at miste vores sociale status, vil vi fratage os selv mad, og denne vinter ikke vil have en stump ild i huset. Under alle omstændigheder er der ingen mening i at få os til at forlade Rue de Bonjean, bare for at tage væk med det ene hånd dobbelt så meget som det du gav os med den anden. Du kan bryste dig af at skære mit liv kort, og hvis jeg snart skulle blive begravet, vil vi vide, hvem der skal bebrejdes. Altså Marcel ved jo godt, at hans mor er meget velhavende og forsøger jo selvfølgelig at få lidt penge ud af hende, så de kan leve et liv. Men som jeg har sagt før, så er hun jo meget nære i. Så selvom det er hårde tider for hendes familie, så er hun jo nok faktisk lidt ligeglad og giver dem meget lidt at leve for. Men selv uden sin mors økonomiske støtte, opretholdt Marcel altså en livsstil, der passede til en mand af hans noble status. Og det er jo så nok en ting, man måske ikke helt kan forstå. For i dagens Danmark ville man jo nok skære ned på sin noble status, hvis ikke man havde råd til at leve sådan. Men det var en anden tid dengang. Men det var altså en udtalelse, der kom fra hans venner, som var blandt de intellektuelle og kunstnere i Poitiers elite. Pianisten Frangé Planté blev ofte set i selskab med Monsieur Monnier. De mødte Marcel og bemærkede dog ofte, at han var ret nærsynet, både moralsk og visuelt. Så på mange punkter så lignede han måske sin mor lidt, men han havde bare ikke råd til at leve den samme livsstil som hans mor. Selvom Marcels familie boede i et respektabelt hjem, led det altså under konstant forsømmelse og forfald. Og tjenerne de rapporterede altså, at huset altid var dækket af en tyk belægning af støv. Og et forsøg på at gøre rent blev altså mødt med skarpe reprimander fra Marcel. Faktisk forsøgte de at gøre rent og fjerne Marcels kammerpotte. Og hvis man ikke ved, hvad en kammerpotte er, så var det altså tit sådan en, man stillede under sengen, og så kunne man altså gå på toilettet der. Den skulle altså blive i det rum, han havde placeret den i. Hun måtte altså ikke tømmes. Og fordi at den så blev flyttet på, så kunne han altså godt finde på, i stedet for at placere den midt i sit sovekammer, eller endda på hans kones natbord. Altså, jeg ved ikke lige, hvad søren det skal gøre godt for det er da bare alt for klamt. Så hvis der er nogen, der har sådan lidt et svar på det, måske de har det fra sådan en psykisk vinkel, så kunne jeg da godt tænke mig lige at vide, hvad det går ud på. Men som I nok kommer til at høre her lidt senere, så er der altså nogle ting med det her med de her ekskrementer, som man kan sammenligne med lidt med hans søster Blanche. Men Marcel han besøgte altså ofte sin mor, hvilket ofte endte i skænderier om penge selvfølgelig. Og imens alt det her det stod på, så rystede Frankrig altså over den nylige skandale, hvor Alfred Dreyfus, en 35-årig artilleriofficer af jødisk afstamning, var blevet fængslet på falske forræderianklager. Så det stod altså på under det her. Og alt imens det stod på, så rapporterede nogen i Poitiers, at de altså kunne høre nogle skrig om hjælp fra 3. sal i Monnier-hjemmet. Og det førte altså til et anonymt brev, som blev sendt til Justitsministeriet. I det her brev, der stod der altså: Monsieur Justitsminister, jeg har den ære at informere dig om en usædvanlig alvorlig hændelse. Jeg taler altså om en ungmø. En ungmø, der er spærret inde i Madame Monniers hus. Hun er halvt udsultet og lever på et forpjusket leje, og det har hun gjort de sidste 25 år. Kort sagt ligger hun i eget affald. Notatet her, det udløste altså en øjeblikkelig bekymring blandt de lokale embedsmænd. Aviserne de offentliggjorde meddelelsen, og den efterfølgende dag blev inspektøren indkaldt for at undersøge Mademoiselle Monniers tilstand. Betjentene bankede på hoveddøren til Monnier-hjemmet og blev mødt af en tjenestepige, som i første omgang afviste med den begrundelse, at enken hun var syg. Men heldigvis så insisterede inspektøren altså på, at de havde et meget vigtigt ærne at komme til. Og derfor så gav tjenestepigen altså til sidst efter. Og derfor gik hun altså ind for at tale med Louise. Og hun vendte så tilbage og meddelte, at Madame Monnier ønskede, at de skulle tale med hendes søn i stedet for. Derfor gik inspektørerne selvfølgelig lige over på den anden side af gaden, hvor Marcels hjem lå.
Der var altså en anden tjenestepige der også forsøgte at afvise dem. Hun hævdede altså, at Marcel var syg nu, og det så jo altså lidt lille smule fishy ud, så efter en kort diskussion, så hentede de alligevel Marcel Monnier. Og til ham sagde de, et anonymt brev har hævdet, at din mor har indspærret din søster Blanche Monnier og linket hende til hendes seng i 25 år, midt i forfald og rådenskab. Og de siger også, at hendes vindue er lukket med en hængelås. En af inspektørerne sagde også, da jeg ankom til domicilet, bemærkede jeg faktisk et tilskåret vindue på 3. sal. Så vil du være venlig at tage mig med til din søster? Marcel svarede, hvem kan du da være at sige sådan nogle frygtelige ting? Det, de lige har sagt, er en frygtelig bagvaskelse. Jeg er ikke involveret i denne sag på nogen måde. Desuden bor min mor og søster i et andet hus end mit eget. Og af respekt for min mors ønsker, som insisterer på at være herskerinde i eget hus, involverer jeg mig aldrig i hendes forretning. Til det svarede betjenten, uanset hvad det er jeg ivrig for at lære om det. Den bedste måde at retfærdiggøre dig selv på sø, er at lade mig se din søster og lade mig tale med hende. Marcel svarede, jeg kan ikke lade dig se hende uden først at ringe til hendes læge. Han var i stand til at sige, om du kunne gå ind på hendes værelse uden at forstyrre hende. I de sidste 10 år eller deromkring har min søster været ramt af en skadelig feber og må ikke modtage nogen besøgende. Efterfølgende så fortsatte Marcel altså med at benægte. Han mente altså ikke, at hans søster hverken var blevet frataget selskab, i det han altså besøgte hende hver uge. Og derfor så troede han altså med at rapportere den her æreskrænkelse af hans mor til distriktsadvokaten. Det stoppede altså heldigvis ikke de her inspektører, og de insisterede altså igen på, at de skulle løse det her. Det altså ville være den bedste måde for Marcel at bevise sin uskyld på. Og det gjorde altså, at Marcel han til sidst gav efter. Men kun på den betingelse, at han altså lige fik lov til at spørge sin mor først. Så Marcel, han førte dem over på den anden side af gaden til Monnier hjemmet, og her mødte de altså Louise, og hun nægtede altså at lade nogle af de her mænd her komme ind. Men det blev altså klart, at inspektørerne ikke havde tænkt sig at give op og gå. Så modstridende, så måtte hun altså tillade dem adgang. Og ved første øjekast, der så det her kæmpe hus altså pletfri ud. Der var udsmykkede stoffer og i rige farver, antikke møbler og mesterværker, træarbejder, der prydede sådan over det hele. Flot hjem. Men der var altså noget der var galt. Det kan godt være, at det hele så flot ud, og det hele så rent ud. Men det skulle altså ikke være indretningen, som sådan fangede inspektørens opmærksomhed. Det var lugten. En dvælende, forfærdelig lugt, som inspektøren ikke sådan helt kunne lokalisere. Altså, den gennemtrængte virkelig træet og klæder og alle hjemmes genstande. Og det passede jo ikke helt sammen med sådan et pænt hjem. Og da de så insisterede på, at Louise sådan skulle føre dem op ad trappen, så blev lugten altså stærkere. Altså næsten sådan helt uudholdelig. De måtte dække deres mund både med hænder eller hvad de sådan lige havde på sig. Og alt imens så opførte Louise og Marcel sig sådan helt upåvirket af det hele. Op ad trapperne, der førte de så inspektørerne ned af en dunkel gang til en lukket dør. Og der krævede de, at den skulle åbnes. Da de åbnede den, der blev de altså mødt af synet af et mørkt soveværelse og en ubegribelig stank. Men de forsøgte at åbne vinduet, men Marcel han protesterede altså og sagde, at det ville altså forstyrre hans søster, så det måtte de ikke. Og det var så da, at inspektørerne de vendte sig og så, hvem der lå i sengen. Det var nemlig Blanche Monnier. Og inspektøren de stod så meget mørløs, mens de så en afmagret kvinde skjule sit ansigt med et stinkende tæppe. De forsøgte sådan at se på hende, men den skrækslagne kvinde, hun klamrede sig til sine dyner og skreg, altså ved hvert forsøg at få et glimt. Men Blanche Monnier, hun var endelig fundet, og hendes tilstand ville altså ryste hele byen og snart hele verden. Men de her inspektører, de kunne altså ikke holde ud at være i rummet mere end et kort øjeblik. Og Blanche Monnier, hun var faktisk fast besluttet på at blive under dynen, så inspektørerne de måtte altså trække sig tilbage i gangen og besluttede sig for at udspørge familiens tjenere i stedet for. Kort efter så ankom Potiers undersøgelsesdommer, hed det vist. Han hed dommer Dufresnel. På grund af Blanches forfærdelige tilstand beordrede han altså straks, at hun skulle pakkes ind i et rent tæppe, og så skulle hun føres hastigt til det nærliggende hospital. Imens sad Louise og hendes søn Marcel i stuen og kommenterede, at stanken ikke var værre end normalt.
Så enten har de altså vendet sig til at gå rundt i den her stank, eller så ville de ikke helt indse, hvad de egentlig havde gjort. Men Blanche, hun blev altså befriet og bragt til hospitalet. Men dommeren vendte altså tilbage den efterfølgende dag for at gøre status over værelset og alt dens indhold. Værelset her, det var i en forfærdelig tilstand, og blandt de harske rester af østers, fisk og kylling, der lå der mange dyner og tæpper og linneder, der var snavset med menneskelige ekskrementer, og malerier lavet af hendes bror, insekter nok til at fylde en lille krukke, en figur af Jomfru Maria på kaminhylden. Så det var altså en blandet skare af forskellige ting, der var i det her rum her, som alt var sylet ind. Gulvet var rådnet af ekskrementer og skimmelsvamp, og væggene, der engang var tapetseret, var nu bare 2 åbninger, der gjorde det muligt for rotter til at bevæge sig igennem rummet. Vinduet var sådan lænket udefra. Det var blevet forseglet for at forhindre den forfærdelige lugt at slippe ud i byens gader. Men det, der var sværest at ignorere, var de inskriptioner, som Blanche havde skrevet på væggene. Mange af dem var desværre umulige at tyde, men altså, man kunne læse en inskription, hvor der stod: lav skønhed, intet af kærlighed eller frihed, altid ensomhed. Man skal leve og dø i fængsel hele sit liv. Og på grund af den her inskription, så blev Blanches familie altså straks arresteret af myndighederne. For indtil nu var det altså lykkedes for Louise og Marcel at sige, at det faktisk var Blanche, der var blevet sindssyg, og det var hende, som ønskede at blive heroppe på det her værelse, og de altså ikke havde nogen mulighed for at hjælpe hende. Den første, som blev afhørt, det var faktisk Marcel. Fra 1875 observerede Dr. Guerino, at din søster Blanche ikke var i stand til at tage vare på sig selv. Hendes værelse var beskidt, og din søster var iklædt beskidt tøj. Hun blev passet af en kvinde ved navn Fazi, der døde i 1896. Til det svarede Marcel: det er rigtigt. Da din søsters tilstand forværredes, fik din mor låst dørene. Efter Fazis død kom der en lang række piger, der ikke ville acceptere et sådan miljø. Din søster forlod ikke længere sit værelse. Hun krævede sin frihed og appellerede indtil politiet fandt hende i maj 1901. Er det sandt? Og til det svarede Marcel også: alt det er sandt. Overinspektøren kom. Du præsenterede hindringer for, at han kunne komme ind i din søsters værelse. Marcel sagde: nej, men jeg vil jo gerne have min mors tilladelse. Ingen indvendinger fra min side. Alligevel sagde du, at din søster led af en skadelig feber. De nævnte deres sociale status og tidligere titler. Hertil sagde Marcel: det har aldrig været min tanke at forhindre overinspektøren i at komme ind. Jeg har aldrig haft andet end følelser og kærlighed for min hengivne søster. Herefter var det Louises tur til at blive afhørt. I 1872 blev min datter ramt af en meget alvorlig og skadelig feber, der truede hendes liv. Siden da har hun ikke ønsket at se nogen. Hun var dog med til Mont-de-Marsan for at se sin brors bryllup, for ham holder hun meget af. Kort efter vendte hun tilbage til Poitiers, opholdt sig meget konstant lukket inde på sit eget værelse. Hun nægtede at tage tøj på, under påskud af, at hun var så svag, at hun ikke havde styrken til at bære det. Efterforskningen fortsatte med at afdække flere detaljer om Blanches forfærdelige fangenskab. Louise og Marcel blev stillet for retten, og sagen den chokerede hele Frankrig, som stillede spørgsmålstegn til, hvordan sådan en grusomhed kunne finde sted i sådan en respekteret familie, også i hjertet af Poitiers. Efter redningen den 23. maj 1901 blev hendes tilstand omhyggeligt dokumenteret. Og det viste sig altså, at hun blot vejede 25 kilo. Og det er jo altså ikke meget for en kvinde på nu godt omkring de 50 år. Hendes tilstand var så forfærdeligt, at mange troede, at hun faktisk ikke ville overleve den første nat. Hendes hår, der vejede 2 kilo, var materet og fyldt med ekskrementer og mad. Lægerne og sygeplejerskerne, der passede hende, var forfærdet over den lugt, hun havde med sig, og tillod folk at ryge i hendes nærvær. Altså, det gjorde man åbenbart dengang for at maskere stanken af hende. Men trods det her var Blanche altså mega taknemmelig, og hun bemærkede altså, hvor godt det føltes at være ren igen. Efterfølgende her, der var der altså rigtig mange vidner, som trådte frem med deres mening om skandalen, og hun blev altså kendt som The Confide Woman of Poitiers. Da Blanche vågnede på hospitalet, bemærkede hun altså glæden ved rent tøj og sengetøj.
og hun stirrede med megen glæde ud af vinduet og viste tegn på forbedring både fysisk og mentalt. Og man bemærkede altså hendes glæde ved at se landskabet fra hendes seng af. En måned efter anholdelsen, så begyndte retssagen altså mod Marcel Monnier. Han var anklaget for indespærring og tortur. Og over 100 vidner blev altså indkaldt, og mange genstande fra Blanche værelse blev altså præsenteret som bevis. Vidnerne, der har boet og arbejdet i huset, insisterede på, at betingelserne var Blanches eget valg, og hun nægtede altså at ændre dem. Men alligevel så blev Marcel altså fundet skyldig i det her. Den her dom, den reflekterede altså over indespærringen, som var nødvendig af Blanches mentale tilstand. Men Louise Monniers, den var altså bundet på et moralsk ansvar, og det kunne altså ikke lige ses igennem fingeren med. Derfor kunne Marcel ikke straffes i henhold til loven, og han blev så frifundet igen. Marcel, han vendte altså tilbage til huset, som nu var tomt, og han døde i 1913, og efterlod faktisk en plettet arv. Louise Monnier, altså Blanches mor, blev fængslet den 24. maj 1901 for indespærringen af hendes datter. Hendes helbred blev dog hurtigt et problem, og hun blev så flyttet til fængslets sygestue, hvor hendes tilstand blev gradvist værre. Og den 7. juni 1901, der døde hun altså af hjertesvigt. Og det gjorde hun altså inden, at hun nåede at få en dom. Derfor modtog Louise Monnier aldrig en formel dom eller straf for hendes rolle i Blanches fangeskab. Blanche, hun blev selv diagnosticeret med flere psykiske lidelser, herunder anoreksia nervosa, skizofreni og koprofili. Og til jer, som ikke ved, hvad det er, så vil jeg lige tilføje, at det faktisk ikke er særlig lækker, men det er en overdrevet interesse i afføring. Hun blev derfor overført til et psykiatrisk hospital for at bedre kunne behandle hende. På trods af hendes tidligere fangeskab forblev Blanche høflig og samarbejdsvillig på hospitalet. Hun nød stadigvæk den her renlighed og faktisk lyset og hendes nye miljø. Og selvom hun ofte ønskede at vende tilbage til sit gamle værelse, så var hun stadigvæk glad. Hun ytrede faktisk aldrig nogensinde et ønske om at se sin bror igen. Og hun bad om en fest, da hun fik at vide, at hendes mor var død. Så måske der ligger noget bag det, som egentlig siger, at hun måske ikke helt selv var skyld i, at hun var spærret inde i så mange år. Trods store forhåbninger om bedring, blev det altså klart for de fleste, at skaden i hendes hjerne var for stor. Hun var ude af stand til at føre en samtale uden udbrud eller forbandelser, og blev faktisk anset for at være sindssyg. Blanche, hun modtog altså mange gaver og blomster fra folk, der havde hørt om hendes historie og elskede hende. Og Blanche, hun forblev på hospitalet indtil sin død den 13. oktober 1913, og hun døde i en alder af 64 år. Og det var altså den tragiske historie om Blanche Monnier, der blev indespærret af sin egen familie i 25 år. Og man mener altså stadigvæk, at begrundelsen for det var, at hun forelskede sig i en med lavere status end hvad der var forventet, at en rigmandspige skulle forelske sig i. Det var hermed min første historie fra den her amatørpodcast. Og i næste uge, der har jeg noget helt andet på tapetet. Fordi der tager jeg lidt mere med på et lille mysterie, som I måske skal være med til at løse. Her skal I også møde en af mine meget gode veninder, som jeg har lidt overtalt, tvunget til at være med. I hvert fald så sætter vi til søs og prøver at se, om vi kan løse et meget uhyggeligt mysterie. Skulle du være interesseret i at følge med på de sociale medier, så kan du altså både følge med på Facebook og Instagram, også under navnet Kuldegysninger. Er du fra TikTok, jamen så velkommen til. Og til jer, som ikke kender min TikTok-kanal, så hedder den altså Krimi og Krea. Her taler jeg udelukkende om mordsager fra danske byer. Men det var det, jeg havde med for nu, og vi ses igen i næste uge.